Ej, lærer og elever på 10. campus. Vi sender en video til jer i disse hårde tider, som måske kan få lidt sjov i hjertet. Fik I andre sange med på at give os lyset tilbage her den anden dag? I dag, der har jeg jeg har lavet en webprøve, og det er satme noget af noget lort. Altså, jeg er fandme hellere i skole igen, for det er fandme ikke tage fat. Og så jeg skulle, så kigge på noget dansk, kigge på noget matematik. Så det er egentlig bare det, jeg har lavet det. Jeg glæder mig til alt det der corona, noget er overstået. I skal huske at vaske hænder, og så med lidt ekstra sæbe. Og vi håber, I har det godt og får lavet jeres lektier. Jeg må meget gerne sende en hilsen tilbage.